Og en dag så er jeg ved at ryge ind i en selvmord, hvor jeg skal ned i checkpoint og tage kontakt til de amerikanske soldater for at få nogle håndværkere ned til den danske ambassade. Og cirka 50 meter fra checkpointet, så er der så en bil, der ryger ned i checkpointet, og jeg bliver blæst bagover. Og jeg stod dernede 10-15 sekunder tidligere, så var jeg blæst i stumper og stykker, og så havde vi ikke haft den her samtale i dag. Der så jeg jo grimme ting, og der var folk, der var kvinder, der løb med deres børn under armen. Og det er jo et dramatisk billede og ting, som ens hjerne ikke er designet til at se.